Sinus, cosinus og tangens på lommeregneren. Jeg vil gerne beregne sinus til 30 grader. Inden jeg lige går i gang, så er det en god idé at tjekke, at min lommeregner er indstillet til at regne i grader, og ikke for eksempel i radianer. Og det kan man som regel se her på skærmen, der står DEG, det står for degree, altså grader, og det er den rigtige indstilling. Hvis ikke den er indstillet til grader, det plejer den at være som default, så må man gå ind her i mode og lige indstille til grader. Ja, men det var sinus til 30 grader, vi ville beregne. Og sinus har sin egen tast hernede, så sinus 30, og så enter. Og det er en halv. Og på samme måde kan jeg beregne cosinus og tangens. Hvis jeg vil beregne et udtryk, hvor sinus eller cosinus indgår, det kunne fx være det her, jamen så kan jeg behandle cosinus og sinus osv. som helt almindelige tal. Det vil sige, at jeg kan lave en brøk her, en brøkskabelon, hvor der står 10 i tælleren, og cosinus til 57 i nævneren. Sådan, så her er facit til det. Eller her er udregningen. Nogle gange vil vi bruge cosinus invers, eller sinus invers, eller tangens invers, til at beregne en vinkel. Og de inverse funktioner, de bor ovenover de respektive taster. Så ovenover sinus, der bor sinus invers, og ovenover cosinus bor cosinus invers osv. Så når jeg skal taste cosinus invers til 5 ottende del, ja, så taster jeg først second-tasten og så cosinus, fordi det er så cosinus invers. Og så skal jeg have en brøk 5 ottende del. Jeg kunne godt bruge brøkskabelonen, men jeg kan også bare skrive 5 divideret med 8 og enter. Så har jeg regnet det ud. Jeg kan også lige vise, hvordan man kan taste det her lidt mere komplicerede udtryk, hvor vi altså skal have sinus invers til et udtryk, hvor der indgår sinus også. Det er typisk noget, man får brug for, hvis man bruger sinusrelationen til at beregne en vinkel. Så jeg starter med sinus invers, så second sinus, og så skal jeg have 5 gange. Og nu synes jeg, at jeg har brug for en brøkskabelon. Så skal jeg have sinus til 60 grader i tælleren, og i nævneren skal der stå 7. Sådan. 38,2 grader cirka. Så når man skal bruge sinus, cosinus eller tangens, eller sinus invers, cosinus invers, tangens invers, ja, så har de deres egne taster her. Og hvis det er de inverse funktioner, man skal have fat i, så skal man altså bruge second-tasten. Og det eneste, man skal være opmærksom på, når man bruger sinus, cosinus og tangens, det er, at lommeregneren er indstillet til grader. Og det kan man som sagt se heroppe. Der skal stå DEG. Og ellers må man gå ind på mode og skifte til grader.